Så kommer vi til verset, og der er lidt flere skift, lidt flere akkorder. Men du starter med tredje streng, tredje øverste streng, og den spiller du løs. Så er det den øverste streng, du spiller løst, altså uden fingre. Den anden øverste streng, du spiller uden at sætte fingrene på. Så det lyder sådan her, altså tredje, første og anden. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alle sammen løse strenge, så du skal slet ikke bruge den her hånd. Det skal du til gengæld i den anden halvdel. Der skal du nemlig sætte fingeren på anden bånd, anden streng. Og du skal sætte fingrene på tredje bånd, første streng. Og så skal du igen have den løs, den øverste streng. Og løs, den anden øverste streng. Så anden halvdel, den siger altså der. Og der. Og løs øverste. Og løs anden øverste. Det hele, det kommer til at lyde sådan her. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og det var verset.